I dette afsnit af Dorte Rømmer med snappen nede i, præsenterer vi Per Venik. Nej, men nu har jeg ikke tid mere, fordi jeg sidder og taler her med herr Venke fra DDR, som vil lave en spillefilm om mit liv. Tag med mig, når vi stikker snappen nede i. Per Venik. Velkommen. Tak for det. Hvis jeg siger, tænk på en dansk tv-dokumentar, så har chancen for, at man rammer ind af Per Wennings produktioner, ufattelig stor. Siden 1980 har han nemlig arbejdet i DR's dokumentarafdeling, og han har lavet mere end 80 produktioner, både som tilrettelægger og instruktør. I min podcast-serie, som har under Spændende Mennesker, Spændende Historie, så vil jeg ikke gå ind i din barndom, Per Sebel Simpelthen fordi, det har du lige gjort i en dokumentarfilm, der hedder Jagten på mig selv, som kom på DR i udgangen af 2021. Nej, jeg vil egentlig hellere tage min lytter med ind i maskinrummet på dokumentaristen, der også engang har læst teatervidenskab. Så jeg tænker, at vi skal tale om nogle af de udvalgte programmer, og du har undervist i faget Menneske, Indsigt og Etik. Jeg mener, at man har en meget stor forpligtelse til at være etisk i sin tilgang til andre mennesker. Jeg skældner for eksempel meget stærkt mellem det personlige og det private. Og det private, det er det, der får os til at krumtere, når vi ser det på tv. Det er det, vi helst ikke vil vide om andre mennesker. Men det personlige, det vil vi gerne vide, fordi vi har så en mulighed at identificere sig med den person, det nu handler om. Og hvad skal man sige, den, altså den menneskelige indsigt, jamen jeg tror det dybest set bare handler om at interessere sig for andre menneskers liv, være lyttende og observerende, og på den måde prøve at få personligheden i det menneske frem. Det har i hvert fald været, været min arbejdsmetode. Når din baggrund har været teatervidenskab, og du lige pludselig står i dokumentarismen, var det så for for dig? at du måtte have noget, der var reelt? <laughs> Nej, jeg vil sige, jeg, jeg er jo i virkeligheden læreruddannet. Og da jeg ble, blev færdig som lærer, så underviste jeg ganske få timer på en, på en skole, og så øh, meldte jeg mig ind på universitetet, og så begyndte jeg at læse teatervidenskab. Og øh, det er, fordi teatret altid har interesseret mig. Jeg tror ikke, at teatervidenskaben har påvirket mig særlig meget. Det er mere det der med nysgerrigheden, interessen i andre mennesker, finde ud af, hvad er de for nogen. Jeg tror på, at vi alle sammen har en historie, og der er mange, der har sagt til mig sådan i årenes løb, at jeg har jo ikke noget særligt at berette Men hvis man giver så god tid, og øh, fortælle tingene igennem, så vil man finde ud af, at vi alle sammen bærer rundt på en historie, som kunne være interessant for andre mennesker. Og hvordan graver du dem så frem? De her fantastiske historier. Jeg kan jo nævne nogle titler her. Grev inde på tredje, Vavara uden mors velsignelse, Skøn, Skæv og 98, En kultiveret rappens om Lise Nørgaard, og så Æblehovedet og Kommandanten. De her mennesker er det nogen, du har truffet eller hørt om, eller er der nogen, der har prikket dig på skulderen og sagt, Per, jeg har altså lige mødt et fantastisk menneske, den skulle du prøve at lave en dokumentar om? Ja, det er sket mange gange, at folk har henvendt sig til mig og sagt, jeg kender en, der er fuldstændig utrolig, og du skulle prøve en gang at snakke med vedkommende. Men ellers så har jeg haft sådan en tilgang til det, at jeg bare har lyttet mig frem. Jeg har ofte taget den bus, der i gamle dage hed linje 3, sat mig op i den og kørt fra Frederiksberg, hvor jeg bor, og så ud til indstationen ved Nordhavn. Og så har jeg betragtet de mennesker, der sad der, og så har jeg lyttet, hvis de har talt med hinanden, for at finde ud af, hvad, hvad er det, der optager de her mennesker. Og det har måske sat en eller anden tanke i gang, om det her kunne være interessant at undersøge nærmere. Så det har været min metode. Jeg, jeg går ofte øh, tur rundt, og så kigger jeg på folks øh, vinduer, og øh, tænker, at derinde, der bor der altså et menneske med en helt særlig historie, gav vide om, det er en, jeg kan plukke frem. Og det er sket flere gange, at jeg bare har dallet rundt i byen og og kiggede på folk, og kiggede på deres vinduer, og så videre. Jeg gjorde det for eksempel ved øh, øh, Skønsgård og 98. Der var en af mine venner, som havde fortalt mig, at der boede en dame der på Østerbro, som øh, måske kunne være værd at undersøge nærmere. Og det første, jeg faktisk gjorde, det var at tage ud og stille mig nedenfor og kigge op mod vinduerne. Det er virkelig arbejde, sig udefra og Ja, det er det, og det tager tid. Ja, det må det gøre, fordi man skal jo også ligesom tale sammen med vedkommende, og hvorfor er jeg interessant, og hvorfor står du dernede, og det er der noget underligt noget. Mm -hmm. Jamen, det er rigtigt, det, og det, det ofte tager det meget, meget lang tid. Altså, hvis vi tænker på, øh, på den dokumentar, der hedder Grev inden på 3, om øh, Anna Hamilton, så researchede jeg faktisk øh, i over tre måneder, og det tog også et stykke tid, før jeg overhovedet fik lov at, at komme ind, og det, det var meget, meget spøjst, ikke? fordi ja, da jeg endelig fik lov til at komme, så havde jeg bevæbnet mig med en uh, stor buket blomster og ringet på hendes dør, og hun åbnede, og så sagde så siger jeg til hende, jeg har glædet mig til at snakke med dem. Hvad har de? sagde hun til mig. Her snakker vi ikke, her taler vi. Og hvad er det, de har med? Jeg siger, ja, det er til dem. En, det er en buket blomster. Hvorpå hun så siger, vil de være venlige at tage den buket med, når de går? Det er jo en borgerbuket. Ja, vel ja. Jeg. <laughs> jeg, jeg tog den så under armen, da jeg gik. Jamen, jeg har ikke brug for, for blomster. Nu har jeg gået med døden i hånden i et halvt år, og det er lidt for tidligt med borgerbuketten. En slagfærdig dame? En slagfærdig dame... Øh, som i begyndelsen var, vil jeg sige, lidt mistroisk, fordi hvad skulle det her nu være? Det havde en, en morsom øh, oplevelse, da der var gået et stykke tid, som hun, hun sidder lidt rundt med mig og bad mig om at lave drinks og bad mig om at tage telefonen og osv. Og der var, der var en, der ringede, og det handlede om en teaterbillet. Hun var jo meget påholdende, og hun ville jo helst inviteres. Og øh, hun tager telefonen, og, og de snakker lidt om billetten, og så siger hun til, til den her teaterdirektør, nej, men øh, nu har jeg ikke tid mere, fordi jeg sidder og taler her med herr Wenke fra DDR, som vil lave en spillefilm om mit liv. Og det var det var jo meget underholdende. Og jeg vil sige, vi vi grinede også meget sammen. Men det krævede altså rigtig rigtig lang tid og gør hende tryg. så havde jeg kommet der i, i, jeg tror to eller tre gange om ugen i tre måneder, så synes jeg nu var det på tide, at øh, hun også blev præsenteret for, øh, for fotografen og for lydmanden og så videre. Og øh, man skulle simpelthen sidde på række, og så skulle hun se alle an. Men alle blev så godkendt, og så kunne vi så endelig gå i gang. Noget fru Hamilton at se din dokumentar hun nå at se den. Ja, det var en besynderlig oplevelse, altså, hun var blevet øh, rigtig syg og øh, jeg blev kontaktet af hendes øh, advokat, som sagde nu hvis jeg skulle nå at se hende en, en sidste gang, og hvis hun skulle nå at se den her udsendelse, som endnu ikke var helt færdig, så skulle det altså være nu. Og jeg tog øh, hjem til hende på Svanevænget og havde sådan en, en monitor med. Øh, jeg havde faktisk to med, fordi jeg var lidt nervøs for, at hvis den ene ikke virkede, øh, øh, så kunne jeg komme i, i problemer. Og hun skulle altså se den der film om sig selv. Og hun så den, og da hun havde set den en gang, så bad hun mig om at skrue ned for lyden, og så så hun igen, og så kommenterede hun den fra start til slut. Der vil jeg sige, der var jeg ærgerlig over, at der ikke var noget kamera med, fordi det ja. var meget interessant at se, hvad skal man sige, hendes direkte udlægning på det billede, jeg havde været med til at skabe af hende. Og så skete der yderligere noget, fordi det var jo ikke bare, fordi hun ville se den film, hun ville også gerne have mig til at hjælpe hende med noget. Og det er noget, det begyndte med, at hun, hun sagde til mig, vil de være venlige at gå i køkkenet og hente en spand og komme vand i bunden? Hvorfor skal jeg det? Jo, i tilfælde af, at jeg kommer til at brække mig, sagde hun. Men jeg gjorde, som hun sagde, at kom ind med, med spanden med vand. Og så sagde hun, nu skal vi til det. Og øh, så viste hun mig... En masse piller, som lå i sådan noget folie, som man rent faktisk sådan skulle presse ud. Det havde hun ikke kræfter til. Så sagde hun, nu skal de give mig de her piller, fordi nu nu dør jeg. Nu vil jeg dø. Og øh, jeg sagde, det kunne jeg jo ikke. Jeg kunne jo risikere at blive anklaget for, for mor. Og ja, selvfølgelig. For en, ja. Anden. Og hun øh, blev sur på mig og sagde, jeg troede, de var min ven. Jeg sagde, at det her det må de forstå, det kan jeg ikke. Det lykkedes hende selv at presse nogle af de her piller ud, som hun så skyllede ned med champagne. Vi havde nemlig fået champagne og kaviar, og kaviar på guldtallerkener. Det, det var meget fornemt. Og øh, jeg blev der så i et stykke tid efter, og så stødsede hun lidt hen, og jeg ringede til hendes advokat og, og sagde, nu sidder jeg altså i en situation her, hun har taget piller, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Og så sagde han, ja, men altså lad hende nu få lov til det at komme herover hos mig, og så tager så vi en, en lille snaps, og så ser vi, hvad der sker. Ja, jeg tænker også. Det, ja, det er måske en lidt kraftig kritik på dine programmer, når hovedpersonen ønsker, at du skal hjælpe dem mere at livet efter. <laughs> ja, men altså, hun, hun, havde set, hun havde også for, øh, for inden, havde hun rent faktisk ringet til sin adv advokat og sagt, jeg har set det, det var udmærket, og nu dør jeg. Farvel. Så det var, altså, hun var meget øh, sådan kontant om, om, omkring det der. Og jeg vil sige, altså hele den nat, der var jeg jo, jeg sov, lukkede jo ikke et øje, fordi jeg tænkte, men altså, hvad sker der? Ja. Og ringede til hende øh, næste morgen, og så var det en sygeplejerske, øh, der var kommet, og det var hende, der tog telefonen, og så sagde jeg, jeg vil gerne tale med fru Hamilton. Og så sagde hun til mig, at det kunne desværre ikke lade sig gøre, fordi øh, fru Hamilton var bevidstløs. Hvad hun var bevidstløs af, ved jeg jo selvfølgelig ikke. Det mm. kunne have været de der piller, og, og, og det kunne også være, fordi at nu var hendes time kommet. Men hun vågnede op øh, sidst på eftermiddagen, hvor jeg så var i kontakt igen med en anden sygeplejerske, som var til stede. Øh, men hun ville ikke tale med nogen. Hun ville ikke indtage føde. Hun ville ikke indtage væske, og hun døde to dage efter. Men hun fik set filmen om sit liv. Og ikke mindst godkendt dit arbejde. Det må vel også betyde noget. Jamen, det er, det er jo vigtigt for mig, at de mennesker, som har med mig at gøre, skal være glade og tilfredse med det billede, som jeg har været med til at skabe af dem. Det er, det er virkelig øh, øh, vigtigt for mig, fordi de har jo lagt, så at sige, i citationstegn, deres liv i mine hænder. Du lytter til Radio Runke podcasten med Snablen med i. Du lavede en dokumentar, der hedder En stille forsvinden. Det ja. er om en yngre bankdirektør mm. og hans hustru og hans børn. Ja. Jeg får gåsehud, når vi taler om den. Fordi man hvor kan livet være uretfærdigt? Hvorfor skal han forvidre for vores øjne? Mm. Det var øh, faktisk en voldsom oplevelse. Jeg tror også, at det måske er den vigtigste dokumentar, jeg har lavet. Jeg fulgte dem faktisk i tre fire år, så helt fra han var næsten sig selv, han kunne i hvert fald tale og han kunne tænke almindeligt, og så øh, til han døde. Det var voldsomt, og det var også voldsomt for familien, men de havde taget en beslutning om, at jeg måtte gøre, som jeg ville. Altså jeg måtte filme det, som jeg nu havde brug for, og også lave de en interviews, selvom de var forfærdelige. De var meget...